og velkommen til den her video. Vi har søs med, fordi det er så lang tid siden. Det er vores første sådan rigtig video, udover short, så det kan godt være, at vi ikke er så øde i det her. Ja. Nu kan I se hvis vi kaninerne. lige går hurtigt igennem det, så er det fordi, det lige var sandt forsøg, så vi går lige hurtigt igennem det. Ja. Nu vil vi vise kaninerne. Meget søde små kaniner. Og så er der den her en helt alene. Så er der en derinde et eller andet sted. Og så er der den der, som hedder Pjuske. Og det der, det er Sally, min hund. Her står de heste, vi skal vise jer i dag. Nu går vi udenfor med dem. Det her det er de heste, vi faktisk skal ride i dag. Så har vi sådan en normal sol her. Og så har jeg sådan en jockey-sol, som faktisk har været på en rigtig hest. Og den her video kommer sådan cirka til at tage, jeg ved ikke, sådan cirka imellem 10 og 20 minutter. Nej. Og pissen den lige går i stykker, fordi at hendes robotplæne klipper kørt i den. Ja, det var meget dumt. Trave. Galop. Så prøv lige at bytte sådan her. Trave. Galop.